det for en par avokat, han har fået det i hundebuer? Ja, hestetyre, det er sådan noget. Hestetyre og tatarak. De skal hænge, skal de. Men høvesmanden har givet mænden for varen så længe, så sparer han vagten i kælderen. Ja, det kan han jo nok klare. Han er jo vant til at passe på køder. Hvor er det ens mand? Nej, hestedanden, det er sådan noget. Ved de svære heste. Ja. Ja, jeg ved ikke, hvor mange de er, men det skal jeg jo snart få ud af dem. Må jeg klynge dem op nu? Klynge dem op? Det går ikke. Det går sandelig ikke. Ja, det er jo dødsdommen. Det skal attesteres af kongelig majestæt. Skal man virkelig ulejlige kongen for sådan et par taterrotter skyld? Ja, det står i loven. Og loven skal holdes. Ja vel. Dag. Hvad vil du? Jeg vil gerne tage velkomst og give sin nabo. Jeg kommer som kun for at afleve besøget med kage. Nå, det er din ældste. Du er blevet stor, hva'? Jo. Ja, det er alt, som du bestiller. Står du og fodrer hest med papir, hva'? Det er den forbandede skriver, der er stukket af. Han er jo lidt længere, end man kan eat ham igen. I kunne så forbarme sig. Han er løbet med svensken. Ja. Først så solgte han kronens heste til dem, så solgte han fodret til dem. Så stjal han pengene, og så stak han af. Og han har ikke skrevet noget op. Nej, så tårlig har du været. Jamen, jeg skal svare til kronen både skat og afgifter. Ja, de mangler da vist svært penge, jeg kaster af en. Og hvem skal svare det hele? Det skal jeg. Det er alt sammen en syndig roderi. Jeg må da bjerge mig selv og gården. Jamen, det var da så meget en sønderedighed. Jeg kommer da vist til at se at trøste lidt, hva? Nå, se så spyt ud. Hvor mange er I? Ja, nu er ingen morsomheder. Se at få kæverne på klæd. Men for lov, deres herlighed. Han kan ikke sige noget. Så, hvorfor ikke det? Nej, for mestermanden i Ribe, han tog hans tunge ud i fjor med en tang. Det var da godt, han ikke tog hele hovedet. Så har vi ikke haft noget at hænge ham i.